bede om jeres opmærksomhed. Jeg vil gerne byde rigtig hjertelig velkommen til realisering. Og denne gang har vi glædet os rigtig meget til at præsentere Morten Fulders fotokunst og Anna Holstes fantastiske kor. Det kan I jo se, det er en fantastisk udstilling, og jeg vil lade kunstnerne selv fortælle om deres ting. Så start, Anna. Ja, jeg kan godt starte. Jeg har ikke så meget at sige. Kan I høre det? Jeg er sådan et menneske, der altid går og finder noget ude i naturen. Det har jeg faktisk gjort lige siden jeg var helt lille, så min far slæbte mig rundt alle mulige steder. Jeg skulle ud og finde noget, ud og finde noget at gøre. Ja, men først vil jeg sige tak, fordi jeg får lov til at udstille her i dag. Det er jo et rigtig spændende område her, midt ude i naturen, som jo også er grundlaget for mine billeder. Alle mine billeder bygger på fotografier, jeg selv har taget ude i naturen. Enten plantehvide eller mineralhvide. Og derefter så lægger man ind på mit arkiv. Mange af billederne, de kan få en til at tænke på nogle landskaber, et eller andet. Man synes, man har set et eller andet sted. Det må da være et eller andet. Men jeg tror, det er noget med, at det ligger i den dybeste erindring. Nogle ting, som måske har været for millioner år siden. Hvem ved? Og det er der, hvor jeg sådan ligesom siger, jamen det kan være, at det har noget at gøre med evolutionens ubenyttede skønhedsformer, som jeg skriver lidt om. Er der noget, jeg vil spørge om? Så skal I bare spørge. Tak. Så er der jo kransekage og bobler herovre. Men værsgo. Det ved jeg. Fint vel. Okay.